وقت مثال ايه؟ امين الموتى ولا ايه الموتى؟ لا امين الموتى. It's more than mucho que la shelda mucho. Du skal ikke dreje med rundt. Du skal også sige det. Det er lige meget. Den her ryger af, så henter bare ned. Ja, du tager bare ned. En farve? Ja, er der en gave under bordet? Hey, hvad? Hvorfor siger de, så er der gave? Bare lige kig. Ja, det er bare, de siger det. Åh! Jeg gjorde det. Wow. Så kan jeg da godt. Og kan man ikke dreje rundt? Hvorfor skal jeg bare rejse papir til alle? Det er fordi, jeg kan ikke nå det. Nej, det er ikke noget. Hvad du laver, Lars? Hey, hvor er det? Men du har rundt os ud i øjet. Ja, så er vi rundt os i øjet. Det betyder, at man runder i øjnene. Det betyder, at man ikke ser så godt. Men min var hurtigt den der. Min er min mor. Ja, det betyder, at man drejer rundt i øjnene. Lad os se, hvor mange gør de der. Jeg har grønt. Jeg prøver alle. Jeg kan ikke den her på, Lars. Jeg kan ikke den her på. Hey! Stop.